Rygter og rygter. Der er ingen tvivl om, at netop campingbranchen har været præget af rigtig mange rygter i år. Men vi har fået en fornemmelse af, at der sker noget specielt hos Top Camping. Og det vil vi så prøve at finde ud af, hvad er. Følg med os. De skal jo ikke tro, at de slipper så nemt. Vi er indstillet på at finde ud af, hvad det egentlig er, der sker. Og en varevogn, der læser varer af en mørk aften, og ovenikøbet så mange varer, det er mistænkeligt. Men det her, det forklarer selvfølgelig alt. Et hemmeligt udsalg. Kun en dag. Ovenikøbet i julen. Og kun fra 10 til 16.